starte med, at jeg gik ud i gymnasiet, og så lullede jeg rundt i halvandet år, og var sådan, hvad skal jeg lave, og hvad skal der ske, og hvad skal jeg bruge mit liv på, og så begyndte jeg på jura, og tænkte, det var bare det fedeste, og så blev jeg så at tjene nogle monies, og blev så gør det der, som den store stat siger, store peger og siger, I skal ud og tjene nogle penge, og så gør jeg det, og så efter jeg havde været der i 2 uger, så var jeg ved at skyde knuppen med mig selv, og så tænkte jeg, nej, fuck det her, nu tager jeg ned på en højskole og lærer at lave nogle beats eller et eller andet, jeg skal bare have noget med den musik at gøre, fordi det har jeg altid bare synes var så skide fedt, og så så da jeg kom derned, så var det også bare det fedeste i verden, og så begyndte jeg at lave det underligste musik i verden, og så efter at have været der i noget tid, så skrev jeg rundt til en masse pladselskaber og sagde, hvad så? Synes jeg også, det er for fedt, det jeg laver? Og så var der heldigvis nogen, der sagde, ja mander, lad os gøre det der, og så så var det sådan, det er sket. Det, ja. Det startede med at være sådan noget super elektronisk. Jeg troede, jeg skulle være sådan noget, nemlig sådan noget The Knife, et eller andet-agtige, cool pige, der står og, eller grimes eller et eller andet, og laver mine egne elektroniske syge beats, og synger nogle mærkelige, dystopiske tekster ind over et eller andet. Men så, da jeg gik i gang med at have sessions med andre mennesker, og begyndte at sådan at sidde og, ja, altså sådan virkelig dykke ned i det, så fandt jeg det bare ud af, at jeg var sådan gigantisk pop-afhængig type, og fandt mig ud af det, synes jeg var det sjoveste i verden. Måske netop, fordi der er sådan en kæmpe konkurrence ind over det, så der var sådan, det er den største udfordring i verden, at sådan bryde igennem med det på en eller anden måde. Jeg bruger nok meget sådan lidt corny, men hvad hedder sådan noget, oplevelser fra byen, og sådan tidspunkter, hvor jeg har været rigtig fuld og gjort nogle skøre ting. Enten at jeg har været sammen med lidt for mange mænd, eller at der var den ene mand, der ikke gad at være sammen med mig, og det gjorde mig helt ked af det. Eller jamen altså sådan en god gammel kærlighedsbandit der, den kan jo altid gøre noget ved alle mennesker, fordi vi har alle sammen stået i folkeretten og kigget på den der person, der bare ikke ville kysse med en til Bates fødselsdag, altså det er sådan, det er lidt det der med at gå ind i de universelle følelser, men samtidig også sådan at sige det på en eller anden sjov måde, man ikke har tænkt på før, eller også bare være sådan brændende ærlig, tror jeg. I gamle dage, der havde jeg min lille kaj med, så var der keys, og så var der sådan beatplader på, og så sad jeg bare og rockede den derudaf derhjemme, og lavede det topfedeste, men nu er det gået over til, at jeg laver også stadig nogle ting i Ableton derhjemme, og med det mest sådan, at jeg lige finder nogle fæsende akkorder, og så synger jeg et eller andet over, eller får sendt et track, og så sådan på god sigerstil bare sidder og synger ind over, indtil at der er et eller andet magisk, der dukker op ud af det. Og ellers så er det nogle andre meget nu. Jeg er blevet lidt doven på den, der sidder på deres dyre computer og alle mulige plugins til mange, mange tusind kroner og får det hele tiden lyde lækkert for mig. Så det er meget sådan en proces af, at enten så får jeg lavet en eller anden lille underlig lyd derhjemme. Jeg sådan tager med hen og siger, er det her ikke for fedt? Og så kigger de på mig og siger, nej, det har du tænkt på? Eller også så siger de, jo, helt sikkert, det der skal vi arbejde videre med. Og så er det lidt en gamble, at det lige er, hvordan og hvem man arbejder med. Og ja, så det er meget sådan, det er lidt forskelligt. Egentlig. Jeg synes, der bare var sådan en Max Martin, this is how to make a hit, et eller andet. Det prøver jeg også at gøre det til nogle gange, men det er nok sådan lidt en vivl. At hvordan er lige, nogle gange er det også ofte, når jeg er spritstiv og kommer hjem fra byen, at jeg er sådan, jeg har idéen til den store gode sang, og så føler jeg lavet et eller andet, og så vågner jeg dagen efter, og jeg er sådan, nej, hvad har jeg dog lavet, det var skørt det her. Sådan. Så jeg tror meget, at det kommer egentlig af samarbejde, har jeg fundet af. At det er faktisk, når jeg får snakket med nogle andre mennesker om de også synes, det lyder fedt, at det er sådan der, det magiske opstår for mit vedkommende. Når man har siddet i et lille bitte rum i 11 timer, og der lugter rigtig dårligt af sure sukker og bøvser, og
man bare har siddet med et eller andet nummer, og sådan... Altså sådan, andre mennesker forstår det ikke. Min kæreste forstår det ikke, at det der med, at det bare er det fedeste at sidde i sådan en lille bur og sådan stirre ind i en computer, indtil der sker et eller andet helt vildt fedt. Men det er bare det magiske. Det er at sidde sammen med nogle andre mennesker og grine og snakke med hinanden og fortælle historier, indtil man er sådan, det er det der, vi skal skrive en sang om, eller... ja, altså sådan, eller man drikker nogle øller, og så kommer flowet, eller hvad man skal kalde det. Ja. Det er sådan, det er, når man sidder og har det sjovt med andre, at den rigtig fede musik opstår. Det er ikke sådan, at jeg sidder alene derhjemme på sit værelse. Sådan, og ja, være alene nok i virkeligheden. Det, altså sådan, jeg synes, at lige så meget som når man nyder musik, så handler det om, at man står nede på klubben, eller man sådan, altså det er ofte i fællesskab med andre, at det er det fedeste i verden. Så det er sådan er det også i skabelsesprocessen, tror jeg. Jeg var på et tidspunkt til sådan et lille oplæg, hvor der var nogen, der fortalte om sådan... det var faktisk helt sindssygt. Der kom sådan en fyr ind fra LA til det. Det var sådan en sangskriver-camp, jeg var på. Og så sådan... Altså sådan... sød fyr, men sådan lidt tyk. Og man havde ikke lige sådan... Og så ikke... Altså bare kom bare en hoodie og nogle sweatpants-agtige. Og så sådan... Var han bare sådan... Begynder han bare at sidde og fortælle om alle de sindssygeste mennesker, han har lavet. Ja, ja, og han har skrevet et eller andet Beyoncé-hit og sådan noget. Og vi var alle sammen sådan fuldstændig bagoverblæst over, hvad det her menneske, man bare ikke havde regnet med, bare sådan, maestro nummer et bare havde lavet. Og så fortalte han om, at sådan, for ham så det der med at skrive musik, det var sådan... Det der med, at man sidder nemlig helt med mange timer i et studie, så han var sådan... Han havde ligesom fået sådan nogle regler for sig selv i forhold til, hvordan man ligesom fik lavet det bedste, eller hvad det mest optimale for ham var. Og det var sådan blandt andet, at der skulle altid være nogen i rummet under sådan en sangskrivesession, som kendte hinanden. Og at de skulle også, og man skulle også kunne finde ud af at være ærlig og fortælle nogle historier, man ikke lige nødvendigvis ville have fortalt til det her menneske, man jo ikke... nødvendigvis kender helt vildt godt, fordi det er jo ofte bare en eller anden sangskriver, der er blevet sendt ind et eller andet sted fra. Og så sådan min helt vildt gode ven Joachim, som også er, eller er blevet det nu, men han er også min producer og min medsangskriver, og nu også min guitarist, fordi han er bare super menneske nummer et, kommer også med rundt til mine koncerter. At vi kiggede på hinanden og var sådan, det er jo også to det der, at sådan, det er så fedt, at vi har fået det der samarbejde, hvor at sådan, vi kan finde ud af at sidde og være ærlige over for hinanden og have det helt sjovt og skabe noget mega fedt sammen.